God aften og velkommen til TV-avisen. Jeg er Nora. Og jeg er Nicole. Vi starter ud med dagens nyhed. I dag, torsdag den 10. september kl. 11.30, blev Hillerød Skole angrebet af 2 mænd. Det var en specialklasse med 10 elever. 5 af dem blev såret og 1 døde. Vi har netop lige fået at vide, at Mathilde Hansrup, hun står lige ved Hillerød Skole, så vi stiller lige ud til hende. Ja, tak for det. Jeg står herude på Hillerød Skole, og jeg står lidt væk fra gerningsstedet, fordi politiet har spærret af. Jeg får godt nok at vide nu, at vi har nogle videoovervågningsoptagelser, som vi lige har fået sendt ind. Jeg skal advare om ubehagelige billeder. Jeg har også fået lov til at få et interview med skoleinspektøren og læreren her på Hillerød Skole. Du stod og underviste dine elever. Lige pludselig kom der bare skyderi. Hvordan reagerede dine elever? De reagerede meget voldsomt. Altså, det var ubehageligt at være der jo. Hvordan reagerede du så selv? Jeg reagerede også meget voldsomt selvfølgelig. Vi så nogle overvågningskameras optagelser lige før. Til sidst i videoen, der bliver der helt sort. Hvorfor gør der det? Kan du forklare mig det? Ja, det du ser i videoen, det er, at gerningsmænd, en af dem, han plukker ned, så man ikke kan se, hvem det er. Ja. Hvad kan I så tilbyde eleverne nu? Kan I tilbyde en eller anden måde, for, sådan de kan komme videre over det her? Ja, vi har tilbudt psykologhjælp til dem, der har det meget svært ved det. Og sådan, ja. Ja, okay. Det var alt fra nu.